Hej alle sammen. Vi starter vloggen lidt tid senere i dag. Klokken er 5. Og lige nu der er jeg på vej ud. Fordi jeg har haft ondt i hovedet hele dagen, mand. Så jeg bare ligget og kogt helt vildt. Og det har bare gjort, at jeg får endnu mere ondt i hovedet. Lige nu der er jeg på vej op til kiosken. Bare lige for at få noget luft egentlig. Så jeg tager min hørebøffer på. Lige den kæmpe douchebag. Jeg er M&M lige nu. Så skal jeg bare høre noget musik. Og så skal jeg øve nogle replikker her. Som jeg skal kunne i hovedet. Super fedt, det hader jeg at sgu. Hader seriøst ting, der er skrevet ned. Jeg vil meget hellere bare impro. Men det skal jeg lære, så nu tager jeg noget musik i ørerne, og så vil jeg bare læse det her igennem og sådan noget, så ja, så ses vi lige om lidt igen. M&M her tilbage. Nu har jeg købt noget at drikke, noget jeg lige kan sidde og noget salat, jeg lige kan sidde og gumle i, og så vil jeg sætte mig til at øve de her replikker her. Jeg kan det kvart af det. Står rimelig sketchy sådan, men jeg vil i hvert fald lige få det øget. I håber om jeg kan det. Fuck, man, jeg er ondt i hovedet. Så skal vi, har jeg tænkt mig lige komme hjem og få pakket mine ting, der jeg lige havde det her igennem i noget tid. Og så tager jeg ind til Odense, ind til Mathias og dem, så sover jeg der til i morgen. Og så kører vi til København der sammen. Ja, så skal vi være i København hele weekenden. Så sker jeg noget hver dag. Det bliver spændende. Nu vil jeg få øde mig på de fucking replikker her. Så jeg kan have dem i hovedet og drikke noget Monster. Ha! Vi ses lige om lidt igen, drengrøv. Så nu har jeg nu klokken 20 minutter over 18. 20 minutter over 6, faktisk. Jeg tror, jeg vil tage hjemme nu. Jeg har fået replikker og sådan noget. Jeg kan ikke helt endnu og sådan noget. Jeg kan stort set, hvis jeg skal huske rækkefølger og sådan noget. Men ja, nu vil jeg tage hjem og få noget aftensmad. Og så vil jeg komme ind til byen, ind til Mathias og dem. Vil jeg lige øve med replikker derhjemme med ham. Så kan han give mig stikord og sådan noget, tænker jeg. Ja, og så skal vi ja, så må vi se, hvad der sker videre derfra. Nu vil jeg i hvert fald lige tage hjemad igen. Har fået lidt bedre, det er dejligt med noget ro, eller ikke noget ro, med noget frisk luft. Og jeg skal også i park. Det skal vi faktisk lige hjem og få gjort. Jeg har aldrig sådan rigtig modtaget noget undervisning med skuespil og sådan noget. Eller jo, jeg har modtaget lidt. Jeg har sådan rigtig meget nøje over, når jeg skal lære replikker. Som nu for eksempel, så plejer jeg sådan, når jeg skal sådan kunne replikker i hovedet, så plejer jeg at gå i en cirkel derhjemme. Det er fucked up det her, men jeg har fundet ud af det, der virker bedst for mig for at lære dem. Så går jeg bare i en cirkel og går dem igennem igen og igen en sætning ad gangen, og så kører jeg den igennem igen og igen, indtil jeg kan en sætning, og så tager jeg næste. Men det er fucking dumt, fordi hvis vi så står derude, og det har jeg prøvet, når vi har filmet med Kims og sådan noget, og der lige pludselig sker, hvis der sker en ændring, eller de prøver at sige det her i stedet for, så har jeg bare den der, altså så har jeg den sætning, der stod først, den har jeg bare ind i hovedet, og det er så fucking dumt, og det er derfor, jeg meget bedre kan lide at lave impro og sådan noget, for så er det meget nemmere lige at smøre det ind, så det passer og sådan noget, ikke? Og ja, altså det er helt, hvad hedder det, nu prøver jeg i hvert fald, nu øver jeg det her, og så håber jeg, at jeg kan det i hovedet. Ja, men jeg glæder mig til at kunne fortælle jer, hvad det er til. Der er lige noget tid til, at det egentlig skal det, men altså, jeg vil bare gerne lige kunne det i hovedet, så jeg ved, at jeg kan det. Men ja, lad os komme hjem og få pakket. Så er vi næsten hjemme ved Mathias og den. Så skal vi bare lige op med alle tingene, øve replikker igen. Og så tror jeg, vi skal putte sove. Men det finder vi lige ud af. Vi vender tilbage lige om lidt igen. Okay.
Ej, lad det være en. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen, når vi skal til København. Så ja, nu vil jeg sove, og så ses vi der. Tak fordi I så med. Hej hej. Vi laver den der gamle her. Og der, så er vi væk igen. Hej hej.